Dette er dag 5 på den store jagt. Mit navn er Peter Elbæk, og jeg har ingen dyr fundet endnu. Jeg har stadig ingen dyr fundet i det store skov. Hov, det må være hjorten. Emma. Der er vist 2 dovendyr. Det må være dovendyret Mads og dovendyret Lina. Jeg tror, de er kærester. Der er en kanin. Det må være Nino. Kaninen. Der har vi en ko. Det må være koen Anne. Der har vi jo pandaen Oliver. Kaninen Nino, der jagter ræven Mikkel. Der er min hund Benjamin. Nu vil vi gå ud af skoven sammen. Der ligger træstøtten Pernille vest. Pas på, at du ikke falder over den, Benjamin.